ikke ligesom en af de andre videoer, mig og Geo plejer at lave. Og som I kan se, at Geo heller ikke nogen steder. Ingen steder at se. Det er fordi, han har brækket armen igen. For anden gang. Og ja, det skete til fodbold, da han var til fodbold. Så blev det skulderskubbet, og så brækkede han albuen skråstreg armen. Ja, det var meget forfærdeligt. Og han har ikke heller ikke i skole i lang tid. Men nu er han så kommet i skole igen, så det er meget fedt. Ja, det tror jeg, det blev en meget kort video. Men